Det kan nogle gange være svært det her med at opretholde forbindelsen med konfirmanderne fra den ene uge til den næste uge. Og en af de ting, jeg godt kan lide, det er at sende dem små teasere til, hvad er det nu, det vi skal snakke om næste gang. Og en af de idéer, jeg så fik, det var, at man kunne stille dem et spørgsmål. Og det har jeg så gjort over sms. Og spørgsmålet til dem, det lød, at hvis de nu mødte Gud, og kun måtte stille ham et eneste spørgsmål, hvad ville de så spørge om? Når de så kom næste gang, så var opgaven at skrive deres spørgsmål til Gud på vinduerne ud mod kirkegården. Og det gjorde konfirmanderne så. Ja, der står de jo så nærmest som sådan en lille bøn, men også som et kritisk spørgsmål, nogle af dem, og andre som bare et spørgsmål. Noget af det er blevet taget op i løbet af det undervisningsår, vi har haft, og andre, det er aldrig kommet på tale igen. Men en god lille teaser til at holde kontakten med konfirmanderne. Sovnet har de kommenteret altså ikke så meget, men det eneste, jeg har fået, det er, hvordan med rengøring kan det vaskes af? Og der må jeg jo så sige, at de her penne, jeg har købt i en butik med kreative ting, de siger, at de skulle kunne nemt vaskes af igen. Så det tror vi på.